Velkommen til Dansk Center for Neurocoaching. Vi er specialister i hjernens plasticitet, det vil sige hjernens evne til at forandre sig. Vi er alle sammen født med et kæmpe potentiale, men de færreste af os formår at udnytte det her potentiale, fordi vi holder os selv nede. Både med negative følelser som angst, stress eller depression, men også med negative overbevisninger som jeg kan ikke dit eller jeg er ikke god til dat. Og bare husk på, hvor meget energi sådan nogle negative følelser og overbevisninger de sluger. Og hvor meget smerte det giver. Ikke bare for dig, men også for dem, der er tæt på dig. Og problemet med de her negative følelser og overbevisninger er, at de typisk stammer fra den tidlige barndom. Og derfor har indlejret sig i vores underbevidste uden for vores bevidste kontrol. De kontrollerer så at sige dig. Så hvordan vil det være at tage kontrollen tilbage? Her på siden kan du læse om, hvordan de seneste 25 års forskning i specielt cellebiologi og evolutionsbiologi har givet os et helt andet syn på, hvordan vi som mennesker er bygget op, og hvordan vores hjerne fungerer. Den her forskning har givet os nøglen til forståelsen af, men også til løsningen af problemer som angst, stress, depression, sorg, ulykkelig kærlighed, manglende motivation, manglende koncentration, temperament. Du har alle de ressourcer, du har brug for. Du har bare brugt dem forkert. Så hvis du kunne tænke dig at lære at bruge dine ressourcer rigtigt, og du kunne tænke dig at udnytte dit potentiale, så læs mere her på siden.